Hej alle sammen og velkommen til en video. I dag vil det være en julegave haul, fordi det var jul for ikke så lang tid siden. Så jeg tænkte bare, at jeg vil vise, hvad jeg har fået. Jeg er så vildt pisse taknemmelig for de gaver, jeg har fået. Jeg synes selv, de er vildt fede i hvert fald. Så lad os bare komme i gang. Allerførst fik jeg et kamerabatteri til mit Canon 70D, som er det kamera, jeg bruger på til at bruge. Som er det kamera, jeg bruger til at filme normalt. Det var sådan en lille batteri, ikke? Så interessant at vise, men det er jo brugbart, når man skal ud og filme meget. Så det er jo super fedt, det fik jeg af min mormor. Ja, der er ikke så meget at sige om det. Derefter gav min far og bror mig en powerbank, så jeg kan oplade min telefon, når jeg ikke har mulighed for at komme til en stikkontakt, men har brug for at oplade min telefon. Så det er jo også brugbart i cirka samme situationer, som når man kan bruge et ekstra batteri til kameraet. Min farmor og hendes mand gav mig noget løbetøj, så jeg kan komme ud og løbe. Det har jeg virkelig brug for. Jeg er så dårlig. Min kondi er så dårlig. Men det var sådan noget standard sort løbetøj. Virkelig hvor det fra. Master. Tror jeg. Findes kun i Sportsmaster. Så det er vel Sportsmasters eget mærke. Kan jeg næsten gætte mig til. Måske. Jeg har ingen idé, hvor de har fået det fra. Jeg vil prøve så vidt muligt at linke tingene ned i beskrivelsen, hvis det er altså primært det tøj, jeg har fået og sådan noget. Jeg tænker ikke, det er så relevant med et batteri. Så er så også nogle bukser. Så det er super fedt. Og så min søster gav mig den her sten og stoffer. Den her sten og stoffer bog, hvor det var sådan en rimelig tyk bog med, se hvor mange sider der er. Der er omkring 253 sider med sten og stoffer tegneserier. Hvilket også er super fedt, for jeg er kæmpe fan af sten og stoffer. Altså, hvis I ikke kender sten og stoffer, så er det jeres egen fejl. For det sten og stoffer, det er de bedst. Min farfar gav mig så nogle støvler fra, jeg ved ikke om I kender mærket, eller kan genkende det. Timberland står også der, hvis I kan læse det. Timberland. Det gad den ikke fokusere på, af en eller anden grund. Og det er... Og det er nogle sort matte støvler. Og super fede. Så det er meget rart her til den kolde vinter, som måske kommer snart. Måske ikke, for det er ikke særlig meget vinter lige nu. Det er stadig ret varmt og ret meget regn i forhold til sne. Hvilket er super nederen, fordi sne er nice, det regner ikke. I hvert fald ikke, når det er koldt. Så til sidst fik jeg mine forældre den her super fede overcoat fra Sarah. Kan ikke huske, om jeg har postet et billede af det på Instagram, det tror jeg ikke, jeg har. Det burde jeg gøre. Hvad er det sådan? Bare en camel overcoat. Der vil selvfølgelig være link nede i beskrivelsen. Men det er sådan super fed, classy, struktureret overcoat. Så jeg har allerede brugt den en gang, og det var jul i forgårs. Så ja. Det viser, hvor meget jeg kan lide. Den er sygt fed. Kommer til at bruge den så meget. Men det var faktisk det. Det var... Tror de var de gaver. Kommer til at få det sted over, hvis jeg har glemt nogle gaver. I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I har fået af julegaver. I kan vælge, om I vil skrive alle gaverne, eller jeres yndlings, eller hvad I nu vil. Men ellers så var det for den her video. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses en anden gang. Hej. You know, the food, just use that as an inspiration. A little known fact is that this